God aften, Omar Jørgensen fra Skagen. Velkommen til. Jeg har arbejdet som tjener i mange år, og denne video vil handle om vin. Jeg refererer til en bog her, som hedder Hachette du Vin. Le Guide Hachette du Vin. Det er en ny bog, 2021, og jeg tager nogle informationer derfra, så det bliver lidt på fransk og oversat på dansk. På den måde så kan vi lære lidt om, selvfølgelig om vin, men vi kan også høre lidt fransk fagligt i vinverdenen. Vi starter helt fra bunden af, så jeg har et spørgsmål her, som hedder Où achetez votre vin? Avantage et inconvénient. Hvor kan jeg købe din vin? Eller hvor kan jeg købe vin, eller min vin? Og der er fordele og ulemper. Der er selvfølgelig mange steder, man kan købe vin. Og det her, vi skal lige kigge på punkt per punkt, hvad er fordele og ulemper ved eneste sted. L'achat du vin en ligne. Det man kalder køb af vin online. Les avantages. Praticité, offre multiple, comparaison des prix. Det betyder, at det er fordelene ved at købe af vin online. Det er praktisk. Der er flere tilbud, og der er prissammenligning. Les inconvénients. Documentation souvent touffue ou parfois inexistante, les frais de port et les délais de livraison, la fiabilité du vendeur. Og så står der ulemperne ved at købe af vin online. Dokumentation ofte omfattende eller undertiden ikke eksisterende. Forsendelsesomkostninger og leveringstider. Sælgerens pålidelighed. Le caviste. Vinhandler. Så kan vi tage fordele og ulemper ved vinhandleren. Vi starter på den franske udgave, le caviste. Les avantages. Il y a des conseils, la dégustation, des cuvées originales. På dansk, at de er hos vinhandleren, du får rådgivning, mulighed for smagning, originale tanker, eller original tank, den hedder. Det betyder, at man kan godt få fat i nogle rare, eller rar vin. Les inconvénients. Les prix souvent plus élevés qu'en grande surface. Les sélections limitées. Ulemperne at købe hos vinhandlerne er priser er ofte højere end i supermarkeder. Begrænset valg. Les clubs de dégustation. Og de er smagsklubber. Les avantages, c'est par exemple découverte de vins originaux. Fordel ved smagsklubber er opdagelse af original vin. Det går efter noget bestemt speciel vin. Ulemperne er une offre, eller en français bien sûr, une offre assez fermée. Og det betyder et ret lukket tilbud. Les ventes aux enchères, c'est auction-salg. Les avantages, c'est la disponibilité de vieux millésimes et de crus rares. Et les inconvénients, c'est la conservation des bouteilles, stockage historique, etc. Un autre point, c'est la mise de fonds importante, les achats par lot, les vins de culte. Inabordable. På dansk, det er også, vi snakker om auktionssalg. Plussen ved at købe i de områder, der tilgængeligheden er en gammel årgang og sjælden årgang. Ulemperne er der er lidt kritisk på flaskopbevaring, så man skal lige undersøge det. Jeg hører om historier og opbevaring af de her varer, om det er respekteret temperaturen, fugtigheden osv.
Stor udbetaling. Det handler om en batchkøb, overkommelig kultvin. L'achat à la propriété. Det betyder køb af vin ved ejendom. Der er plus og minuser på det sted. Les avantages. La dégustation, la compréhension du vin, la découverte d'une région, la possibilité de suivre un vin. Det her det er fordel. Når det handler om smagning, forståelse af vin, og bedagelsen af en region, fordi man rejser dernede jo, eller besøger stedet. Muligheden for at følge en vin. Den rapport, der bygger mellem vinbønnen og klienten. Man kan godt holde øje med processen af en vin og lære noget af det. Les inconvénients, c'est des prix élevés, la distance, la disponibilité du producteur. Ulemperne ved at købe fra ejendommen er høje priser, selvfølgelig. Afstanden, det kræver lidt tid og planlægning. Producentens tilgængelighed. Du skal have rigtig godt netværk til at få fat i dem og få lov til. Især når det handler om nogle specielle nicher. Les salons de vin. Les salons de vin, det er vinmesser. Les avantages, c'est la dégustation, la compréhension du vin. Fordele er, der er smagning til sted i en vinmesse. Der er forståelsen af vin. Man møder faglige folk. L'inconvénient, c'est la difficulté à se repérer dans le salon. Ulempen er det vanskeligheden med at lokalisere sig i stuen i en vinmesse. Der er lidt råd omkring, og det er klemt at finde rundt i salen. Les grandes surfaces, det betyder supermarkeder. Les grandes surfaces, acheter les vins sur les grandes surfaces, il y a des avantages. La praticité, l'importance de l'offre, des prix resserrés, des foires au vin saisonnier. På dansk, det er at købe vin i supermarkedet, det er praktisk. Betydningen af tilbuddet, stram priser, og der er sæsonbetonet vinmesser. Når det er sommer, så kommer der for eksempel rosévin. Når det er vinter, så kommer der en andre slags. De kan regulere det efter på den måde. Les inconvénients, c'est pas de conseils. Indications sommaires dans les rayons. Les régions de petite propriété sont peu présentes. Très peu de vin haut de gamme. Ulemper, der er ingen råd. Der er små resumé-indikationer på hylderne. Regioner med små gods er næppe til sted. Meget er top of the range vin. Det var det for i dag, så håber jeg har fået et lille overblik over det. Jeg fortsætter med det her lige for at finde på forskellige punkter, så kan man køre igennem den her vinbog, der jeg synes den er meget spændende. Alligevel lige for friske informationer og give vinen lidt videre til dem, der har brug for det. Det er selvfølgelig en øvelse, så jeg håber, det bliver lidt bedre og bedre efter tiden. Tak for at du kigger med. Husk lige når du drikker vin, drikker det ansvarligt. Ikke mere end det der 2 genstande om dagen. For dit eget helbred. Tak for det.